Hello, my name is Vin. I'm at the beach. I'm at the beach. In the beach of the ocean. In the ocean boutique. Lukas Madsen. Fuck, man kan ikke lave... Hallo, kom vi går ind på Capri Sun. Hvad er over TX eller hvad? Jamen så unbander jeg det lige. Jeg er TX derinde jo. Jamen det er fordi man kan have de her emotes derinde. Voldsomt. Gem mit virke. Altså hvad gør det der silent aim egentlig? Det var mig, det er fordi jeg har superkræfter. Så jeg hopper sådan her. Hvad? Au! Du kan ikke give ham band. Du kan ikke give ham band. Og du er ikke engang i dit tog for helvede. Det er virkelig... Nå, okay, det var han så. Det betyder ikke, du er i dit tog, mand. Det betyder ikke, du er i dit tog, hvis du bare TX. Så gå ind på Discord. Ja, det lige du i de 25, mand. Svin. Du må faktisk ikke engang lyve. Det er faktisk... Det er faktisk... fuck noget lort. Ja. Han... Hallo, du kan ikke bare udgive dig for at være en anden. Nu siger du i det tog. Du er fandme den værste at ramme Jon, sådan set. Hold det kæft. Ej, det gør vi fandme ikke, bro. Du er så lort. Du er så fucking pissed. Du er virkelig dårlig. Ja. Ikke engang finde noget no-clip. Bro, der er noget, der er en no-clip, så gør det i stedet for at teleportere dit langt som fucking svin. Fik du band?